ser sjov ud den der indeni. Det kan man. Det er klar til at planlægge. Er du klar til at planlægge? Ja, jeg skal lige tørre den først. Ja. Så den der lille bandit der, den kommer derovre fra. Det er det, man kalder frisk frugt. Hvordan synes du, det er at være på vores lille farm? Hvordan jeg synes, det er at være? Mm. Der er sådan en larve på den. Jeg synes, det er dejligt. Det er dejligt afslag. Hvordan lægger den her? Dejligt roligt. Gider du ikke lige lade være at lægge larven ned på bordet? Det er jeg ikke, altså. Jeg finder, hvor der ikke er nogen larver. Er det virkelig, som om den er begyndt at titte frem nu, ikke? Ja, en thai frokost. Der er ikke så meget smørbrød som en dansk frokost, men der er masser af grøntsager, chili og fisk og frisk frugt. Velbekomme. Har du fået en fiskeslikkepind? Nå kan du mig af dem? Smager godt. Du kan da ikke spise halen. Jeg kunne bare ikke lade den. Jeg kunne bare lade den tegne, men det er bare okay, hva'? Hvad er det? Hvad er det? Hvad har du fundet? Det er så ikke. Det er så ikke? Ja. Okay, hvor har du fundet det hen? Jeg kan ikke tage det. Det er så ikke. 1, 2, 3. Hvad er det, du så ikke? Åh, det er hårdt. Har du galt en ægblom? Hold da. Men nu er det snart jul, og der er slet ikke noget sne. Nej, det er meget rart. Er det meget rart? Ja, for andet æg kan jo ikke tage så meget sne. Mor, jeg skal lige få en anden stik. Hvad var det, Vester? Vester var ved at tage hans æg. Nej. Jo, han har tabt det, og så knækket. Nej. Er det dinosaur, du har? Det er dinosaur, ikke? Ja, det er en T-Rex. Er det en T-Rex? Nej, det er et gåseæg. Det er et gåseæg. Så hører det. Er I vilde med gåseæg? Ja. Jeg er vild med hundevalpene. Hvis det viser, de er gåseæg, så. Jeg er vild med æg. Kom, hvad så gør det her. Ej. Hvad skal I bruge det æg til? Til at få baby. Ja, det er ikke. Ved du, hvor det der gåseæg, det kommer fra? Ja, en røv. Mm. Det kommer lige ud af røven på den. Så røvhullet, det kan du sidder det. Og holder. Du sidder og holder en røvhul på en gås. Hvordan lugter dine fingre, Bastian, nu? Det er røvhullet i gås. Mine børn er eddermame, der ikke får kløgt det her. Nu er de blevet reddet herinde på vores lille kontor med æg. Olivia, hvad går du ud på det der? Jeg tror, vi skal bage babyer. Har du tænkt, at vi skal ligge og sove med dem der i nat, eller hvad? Ja. Nå, det er babyer. Hvad laver du, far? Så hvordan går det i dag? Jeg får ikke rigtig noget på krogen i dag. Nå, det er skam. Mm. Jeg tror ikke, fiskene kan lide kylling. Jeg er stærk, Olivia. Vi er stærk. Det er bambus. Men det er ikke så godt plantet. Se. Jeg synes, at hun gør det kulde på at fisse. Du er også noget. Thank you.
Victor. Pit mark my ที่ฉันเคยทำให้ใครที่ฉันเคยทำให้ใครที่ฉันเคยบอกไปว่าคิดถึงใครอุ้ย Just for the moment. Let's see what's going on again today. I don't know what got in there, so fist to go. Look at the fist, man. Let's show him. Let's see what I'm doing. So, lager der mod enden for den her uges tur til farmen. Og den her gang her, den her weekend, der har vi fået rigtig meget med hjem. Inklusiv en gang tømmermand, som står derovre. Der var vist nogen, der ikke kunne klare mosten i går. Der er 2 kilo fisk hernede. 2 kilo? Ja. Ja, det tror jeg også, der er. 200 kilo fisk hernede, det sagde Lara. Okay. Det er kæmpe stort. Men det er kæmpe stort, ja. Ja, i går var vi jo til et... vi blev inviteret med til byens... en fest i byen, der handlede om, at de vil bygge et hospital eller en klinik i byen. For der er kun én doktor, og han vil rigtig gerne have rejst nogle penge til at bygge en, et lille lægehus her. Og det var vi så med til, og der var jo rigtig mange mennesker. Og smide pengekassen, og vi smider også lidt i kassen og sådan noget, så det er super duper, hvis vi kan få en få en lille lægehus her i byen. Det vil være dejligt, så skal man ikke ud til de store byer, når der sker noget uheldigt. Men udover det, så fik vi faktisk også doneret lidt fisk, og vi fik doneret lidt ting og sager, og vi fik lavet en rigtig god reklame på vores farm, og det resulterede faktisk i, at vi har fået kæmpe arrangement her nytårsaften, hvor hele byen vil holde fest på vores farm. Så det er en god order, så det er spændende. Det bliver rigtig spændende. Og så nu skal vi altså holde nytår her på farmen. Det ser jeg sgu frem til. Det skal nok blive sjovt. Jeg har aldrig holdt nytår i Thailand før. Kun Songkran. Så ja. Så det bliver rigtig godt. Så det er godt. Ja. Nu går turen mod Bangkok. Det er sgu altid dejligt at komme herop til farmen, det må jeg sgu sige. Det er også en god tur, den her. Så det er dejligt. Nu vil vi køre hjemad.